Udsyn så langt øjet rækker. Fuglene flyver forbi. Alt er stille. Solen går ned, og du går til køjs i en ombygget vindmølle. Kun et glastag adskiller dig og stjernerne. Den drøm kan blive en realitet lige her på Lolland. Her har vi en lang tradition for vedvarende energi. Lolland er en bæredygtig foregangskommune. Faktisk fremstiller vi 8 gange så meget strøm, som vi selv bruger. Og vindmøllerne er helt centrale. Med det her nye varetegn vil vi gerne give gæster og lokale en unik oplevelse og koble turisme med lokal udvikling, indblik i vores bæredygtige og energiproducerende egn, samtidig med at vi tænker cirkulært og genbruger og ombygger ældre vindmøller, der er taget ned. Det kan du ikke opleve noget andet sted i verden. Vi forener fortællingen om vores grønne omstilling, og samtidig tiltrækker vi turister og erhvervsdelegationer. De 3 første vindmøller er allerede klar til at blive bygget om. De kortes ned til 15 meter. 2 af dem skal omdannes til unikke overnatningsmuligheder, mens den sidste skal formidle vores grønne egn og energiproduktion og bruges til udstillinger og uddannelse. Men det kan bare være starten.